er vi kommet til præstegårdens store køkken. Præstegården er en meget større gård end det lille husmandssted, vi var på før. Og gården er også indrettet mere moderne, det vil sige, at vi er nu i tiden omkring 1900. Og det kan man tydeligt se i køkkenet her. Den største forandring er det store støbejernskomfur, som har plads til at lave mad til mange og lave mange retter ad gangen. Og det var en helt ny ting, der kom i anden halvdel af 1800-tallet. Når man kigger sig omkring i køkkenet her, så er der også nogle andre ting, som afviger noget fra det, vi så i husmandsstedet. Der var det meste lavet af træ eller jern. Her er der masser af emaljevarer, der er kobbertøj på væggene, og der er også krukker med fajance eller porcelæn, som har mel og sukker og hvad der ellers hørte til køkkenet. Måske har I lagt mærke til, at der slet ikke er nogen små kobbertråde på nogen af genstandene her. Det er fordi, at det faktisk ikke er museumsgenstande, som vi så et andet sted, men det er rekvisitter, det er noget, vi bruger, når vi laver mad i køkkenerne og laver smagsprøver til vores gæster på weekender og ferier. Selvom genstandene her i køkkenet, som ikke er museumsgenstande og nogen, vi bruger aktivt, når vi laver mad, så er de altså alligevel gamle mange af dem. I kan fx se denne her budinform, som er blevet klinket, fordi den har været gået i stykker. I dag vil vi nok kassere den og købe en ny, men dengang der passede man bedre på sine ting og brugte dem i længere tid.